Så er jeg kommet til København igen på den gamle cykel her. En Daytona fra 1969, og den kørte rigtig fint. Der var egentlig ikke nogen problemer. Så fik jeg den i gang. Fik jeg jo malet tanken, og det gjorde jeg nede i Køge. Imens den stod på Fyn, så havde jeg taget tanken med til København, og så har jeg afleveret nede ved Køge. Autolakering. Det var Rune, fik den lavet dernede. Han er sindssygt dygtig. Han var rimelig glad for sit arbejde, og det var jeg sgu også. Farverne er sådan nogle... En lækker farve. Jeg kan godt lide den aubergine, men jeg synes ikke, at den skulle være så lilla i det. Så jeg fandt en anden farve derinde, som havde lidt mere en mørk vinagtig glød til den. Og så kombineret med den cremehvide fra 67, så er det jo perfekt. Og så selvfølgelig en mellemstreg med guld. Så der er faktisk to tanke, jeg er inspireret af her. Der er 67-modellen, hvor man kan se den cremehvide er her for neden, og så den røde for oven. Og så er jeg inspireret af 68-modellen, hvor den har en meget, meget fin streg ned igennem midten her. Den plejer selvfølgelig at være sølv, men i og med, at jeg har valgt cremehvide, så skal den selvfølgelig være cremehvide. Jeg kunne lige så godt have valgt det andet, men jeg synes faktisk, lige det her, det var pt. Federe. Så skal jeg have knee pads på et tidspunkt. Så, jeg synes fandme, det er et godt stykke arbejde. Jeg synes eddermame, der er meget dybde og lækkerhed og detaljer i den her. Og så har den smidt en helvedes masse olie. Og brugt en masse olie på vej herover faktisk. Så den skal lige en tur til Brødrene Kyhn i morgen, og lige have kigget lidt på diverse ting. Omdrejningstælleren fungerede ikke. Speedometeret er jo et speedometer, hvor der står miles per hour på, så jeg tænker på at få skiftet de to ud til for det første en, der virker, ind for det andet vil jeg gerne se kilometer i timen i stedet for. Jeg hørte ikke nogen mærkelige lyde ud over, at når man gør sådan her, så er det ligesom, at den kommer i toppen, men det ved jeg ikke, om det er normalt. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme ud og køre på den, efter den har været inde i Brødrene Kyhn. Så det bliver lækkert. Sådan fit for fight. Jeg er fit for fight. Og så skal vi ud og rulle på de danske landeveje. Men indtil videre, så kommer der altså lige til at stå her et øjeblik endnu.